Du må se at frigøre dig fra det med den død og den sorg. Nogle måneder efter så gik det rigtig op for mig, at nu havde jeg ham slet ikke mere. Man mangler en at tage om og kramme og hygge sig sammen med. Jeg havde hende jo i 48 år. Ja, nu var han der ikke mere. Nu fik jeg ham ikke tilbage. Det går ikke sådan hele tiden. Men så pludselig så kommer så hyler jeg. Så græder jeg. Sorgen, det er jo en mærkelig ting. Og der har jeg jo så ryget en hylde op i kassen deroppe. Og det har jeg lagt den op. Og når jeg så i de stille timer kan tage den frem igen, og så kører filmen helt tilbage fra 1960. Der er mange gange, hvor jeg venter om at sige, jeg sidder og kigger fjernsyn. Og så er det måske ligesom om, jeg sidder og taler med min kone. Men jeg har ikke set, hvad jeg har været i fjernsyn, selvom jeg er lysvågen. Det er ligesom om, jeg sidder og snakker med hende om et eller andet. Og der var en dag, jeg sad og så håndbold en lørdag eftermiddag. Og der tænkte jeg mig selv, der var kampen med færdig, så tænkte jeg, Søren, det var ikke kampen, du så. Du har lige siddet og snakket med Rita. Nå ja, jeg tænkte, det har du sgu da også. Jeg vil jo rigtig gerne kunne sige, at sorg tager 1 år, og så er det slut. Men sådan forholder det sig ikke. Det er sådan med sorg, at det er meget, meget forskelligt, hvor lang tid det tager at komme igennem en naturlig sorgproces. For langt de fleste, så er det første halve år meget smertefuldt og tager energi væk fra det liv, der er tilbage at leve. Der er ikke så mange ressourcer til at forholde sig til her og nu. Og så begynder det stille og roligt at blive bedre for mange. Men langt de fleste vil blive ved med at opleve smerte ved det tab, man har lidt. Blinker vi af. Jeg kan se, at vi kører ind her. Du kan også se, der står der parkering, ikke? Forbudt. Det stopper vi ud for. Jeg ved ikke, hvad det skilt betyder. Sådan. Velkommen hjem. Velkommen hjem. Tak. Dag, Carsten. Velkommen hjem igen. Ciao, Anne. Som hjem, som Johan. Ja. Han fortjener en lille smule opmuntring. Ja, hvad vil du? Og har du et forslag? Der har jeg sponsoreret. Nå, hvad? En flaske Aalborg. Vi kan godt have lidt til den kaffekasse, du. Jamen, nu skal jeg holde. Når den siger, du fiser med, hvad så med alle de piger, der går derude og gang? Kan du lade dem gå? Jamen, det er jo mange ældre koner med... Et fandme da de her gangpiger derude. Sygeplejersker. Jo, det er mange ældre. Nej, fandme da, det var en unge piger, der var derude. Vi sidder nemlig 6 og snakker hver dag. Og det er jo sådan, det der skal til. Man kunne endte. Jeg skulle handle, finde ud af, hvad der skulle købes. Jeg skulle lave mad. Jeg skulle give medicin, insulin, sprøjte. Og om natten skulle se, om hun levede endnu og alt det der. Hvad snakker du om vi ikke kan lave en forsøgsordning? Det, at man kan mødes med ligesindede, altså med andre, der har mistet deres ægtefælle, det kan være en stor hjælp i sorgen. Og en af grundene til, at det kan være en stor hjælp, det er, at man ser, at man ikke er ved at blive vanvittig. Der er rigtig mange, som mister, som tænker, jeg bliver simpelthen sindssyg nu. Og det er der altså langt de færreste, der gør. Så det kan være en stor lettelse at spejle sig i andre og se, de har det faktisk lige sådan. Altså det er vi jo sådan set alle sammen, vi er godt selv i en del år i hvert fald, nogen knap så længe som andre af os. Men når man går alene, og så man kommer ind i sådan en klub her, et fællesskab her, hvad man skal sige, så bliver man ligesom lidt med ved, og det er ligesom, der er nogen, der kan lide
og snakke med hende og tage hånd om, det var de problemer, og det vi går og bævler med derhjemme til hverdag. Det er følt i hvert fald. Men hvor lang tid tog det så dag, fra at du blev alene, til du kunne slippe dig selv fri? Ja, det kan jeg spille mit sæt noget dato. Ja. Det kan jeg ikke. Ja, for når du sådan har diskuteret med nogen, så har jeg altid holdt et år, skal man regne med. Jamen altså... Så får du et skudt ud og løg til sige. Og så er det nemlig, som du sagde, så er det så utroligt lækker at komme herned og kan tage det frem igen. Men nogen, det kan forstå det. Det er jo mange mennesker, de har faktisk den opfattelse. Det tror jeg jo også, at selv har førhen. At jamen, når der går et år, så skal det i hvert fald, så er det bare færdigt, så er det glemt, så er det ud af det, der når være juks det der. For det kan jo overhovedet ikke lade sig gøre og glemme, at man har lavet sammen med en anden menneske i, ja, for mit vedkommende i 49 år alle måneder. Det kan ikke lade sig gøre og glemme det. Nej, men det skal du jo heller ikke glemme, for så glemmer du jo din fortid. Ja. Hvis ikke du har en fortid, så har du heller ingen fremtid. Nå, okay. Og nu er du jo nået hen i nærheden af det år. Det er 1,5 år på lørdag. Nå, det er 1,5 år? Ja, på lørdag. Ja. Og det går helt godt med at styre det. Det vil jeg ikke sige ja til. Nå. Det vil jeg ikke. For nå, jeg får nogle ture hjemme, når jeg sidder hjemme. Det gør de en dag. Nogle af dem, de er strenge. Nå. Nu den dag, vi har siddet og drukket rødvin dernede. Ja. Der var vi i godt humør alle sammen. Ja. Da jeg trådte ind ad døren derhjemme, så var det ligesom, om jeg fik en kammer lige midt i hovedet. Så var jeg nede. Nå. Det er bare meget, ikke? Ja. Og vi sad og hyggede os. Ja. Jamen det er igen, til du kommer hjem og lukker døren der, så har du ingen at dele det med. Nej, det er nok det, der er galt. Ja, og det får du jo... Og det er lige meget, hvor du kommer hen. Ja. Lige så snart du er i et stort selskab, kan man så vente om at sige, så lige snart du sætter dig eller sætter dig ud i bus eller et eller andet, så er din fest færdig. Yep. Og det er det mange der, for det ved jeg, Holger, han tager ikke gerne med på udflugter. Fordi den glæde og den der stemning, den har han problemer med, når han kommer hjem. Ja, det har jeg også. Ja. Men... Og det er nok sådan. Skal lov for, du har fået pyntet op. Det er mine børn, når de kommer over. Nå, det er de gode til. Ja, det er de. Det er også en stor gravsted, I har. Ja. Men... Det sten der, den fandt hun ude i haven. Ja. En måned før hun døde, og sagde, at den skal stå på min kirke, på min gravsted. Ja. Ikke? En måned før. Og se, det er det, der mangler på min deroppe. Ja, det er der. Ja. Det mangler også på min. Nej, det er så min kone der. Ja. Og det har ikke været for mig. Hvad? Det har ikke været for flittig til at sætte blomster på hende. Nå, skal vi... Ja. Der er vi tilbage igen. Ja. Fra dødsfaldet og så til begravelsen af overstået, der går det sådan ligesom montom. Efter det er visse retningslinjer, man skal følge. Og så den tid, den tænker man ikke så meget over. Men da så børnene var taget hjemmefra, og jeg blev alene, så var det godt nok stille. Der var det godt nok stille. Så er det ikke sjovt at bo så langt ude på landet. For det eneste, man ser og hører derude, det er bilen, der kører forbi i en forfærdelig fart. Hvis det havde været i en by, så har han trods alt set nogle personer også. Jo. Men det var nok lidt hårdere, end man kan give udtryk for. Det er jo været så langt ude, og så må du sig alene. Ja, vi var jo ikke mere end 17 år, da hun lærte hende at kende. Og min svigerfar kunne ikke lide mig, men det kunne min svigermor.
Så det, vi havde et dårligt problem, vi havde et stort problem lige i starten. Og der var også mange, der sagde til os, det holder ikke, I kan lige skal stoppe det. Men det ved du, hvad jeg siger, så det bestemmer vi ikke, eller bestemmer I ikke, det gør vi jo sådan set. Og det holdt også over 50 år, ikke? Så det må være... Det må det være, det var sådan set... Det var mit et af alt. Det var det altså. Når jeg gik i seng der, lige efter konen var død, så kunne man jo ikke vide, om det var sorgen, eller det var søvnen, det var det stærkeste. Hvis det var søvnen, så var det ingen problem. Hvis det var sorgen, så kunne det nok blive en lang nat. Men den kommer, og den går, og du ved ikke, hvornår den går. Men efterhånden, så kommer den sjældent. Så kunne jeg begynde at gå videre med mit liv. Det, der er rigtig centralt også, det er det, at man kan veksle. At man både kan være i sorgens følelser, og kan være i det liv, der er tilbage at leve. Og jo mere fleksibel man er, jo mere man kan tilpasse sig situationen, hvor det er passende at være i sorgens følelser, og hvor det er passende at være i det liv, der er tilbage at leve, jo lettere vil man have ved at håndtere tabet. For det er jo selvfølgelig sådan, at et tab af den størrelsesorden for langt de fleste gør ondt, og det går ondt i lang tid, og det er svært, selvom at vi taler om naturlig sorg. Nogle gange, når jeg er rigtig ked af det, så har jeg en videofilm fra min 60-års fødselsdag og hendes 60-års fødselsdag. Og der kan jeg godt lide at sidde og kigge på, når jeg er langt nede. Så er det som om, jeg har en hos mig. Hos ældre enkemænd, så er der en overdødelighed i de første måneder efter tabet, og det er en meget stor overdødelighed. Så der er noget, der tyder på, at vi bliver nødt til at forholde os til det, der måske går galt for ældre enkemænd i de første måneder. Jeg tænker for eksempel på det der med maden. Hvis det er sådan, man ikke, min kone plejer at lave maden, og sørge for, at det er næringsrigt, og det bliver serveret på bestemte tidspunkter, og man sidder sammen om at spise. Så det, at hun er væk, det er altså mange ting. Man savner sin kone. Der er ingen mad. Det er måske ikke så næringsrigt, det man får spist. Og rutinen ryger. Så har jeg en idé. Man kører med heven. Hvor blev Niels af? Vil du prøve at sætte dem i vel? Er du flad? Du mærker slet ikke noget, du? Nej. Du er flad. Kan den veje så meget? Ja. Ja, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja. Möchte jemand Kuchen? Ja. 1, 2. Ja, wir haben so die Küche selbst so ein Sahnestück, einen Sahnekuchen. Ja. Vi ser for lidt tysk fjernsyn. Nej, det siger jeg sgu ikke så meget om. Gør du? Ja, men det er sådan mere, skal vi naturfilm, håndbold, ja. fodbold. Ja. Okay. Auch ein Kuchen. Du ser lidt de gamle tysk cowboyfilm. Jo. Han der Hof. Det var sådan til Johan, der sagde til mig, gå med op og spis. Vi spiser op på plejehjemmet. Og der får vi maden op. 36 kroner, der får 35. 35. Det er også lige meget. Den på køber vi, den går vi op. Det er op i hvert fald der. Og jeg har haft samme situation som du.
Men se, efter jeg mistede min kone, så fik jeg jo hjemmehjælp 3 gange om dagen, og sygeplejerske 3 gange om ugen. Fordi jeg har faktisk mistet madlysten til det hele. Tak. Og jeg var faktisk kun én vej tilbage for mig, det er, at jeg ikke vil med her i verden. Og jeg tænkte på, den letteste vej, det er nok at sulte dig selv ihjel. Jeg har haft samme situation som du. Akkurat det samme. Og der tager min læge til mig derop. Jeg ringer op til ham og vil have nogle piller. Så siger han, det skal du ikke have, du kommer op og snakker med mig. Og det gjorde jeg. Og så siger han til mig, vi sad og snakker om det, og jeg græd. Men se, det der lever med mig, det er, at hun har været 24 timer i tankerne væk på mig. Det har min også været. Nej, ja. Og nu bagefter, der er der intet. Når jeg står op om morgenen, jeg har ikke de pligter, som jeg havde dengang med kone var. Jeg skulle sørge for dit og dat og alt muligt. Jeg venter om, at der er mange gange, jeg står op om morgenen, eller vågner om morgenen, og så tænker jeg, hvad fanden skal du stoppe efter? Der er jo ikke noget at stoppe efter. Men den indstilling må man ikke have. Jeg har haft den, men det er forkert. Det er ikke. Hvor lang tid er siden du har mistet? Det er 2. september. Det tager et år. Jeg er ikke kommet over midt i nu. Ja, det er et år endnu. Det tager et år. Så det kan gå lang tid. Ja. Det at tænke på selvmord er noget, som også hører til det naturlige sorgforløb. Fordi at når man mister sin partner igennem 50 år, så mister man også en del af sig selv. Så det kan være svært at se meningen med at leve. Men for langt de fleste, så er det at tænke på selvmord noget, som kun bliver ved tanken, og som de meget tit ikke taler med andre mennesker om. Når en person først begynder at tale om, at jeg har lyst til at tage livet af mig selv, så skal det tages alvorligt. Dem, der taler om selvmord, det er altså også dem, der begår selvmord. Der er kun én ting, og det kommer frem af. Find nogen, man kan være snakke med og hygge sig sammen med. Man må ikke gå derhjemme alene. Nogle gange, der kan jeg snakke om min kone i mange dage. Andre tider, så kan jeg 5 minutter, så er det færdigt. Hvorfor? Og vi kan også sidde hernede og snakke om aftenen efter, vi har haft møde og hygget os, og ikke spurgt mig på vej hjem, så går jeg ned, helt ned. Det forstår jeg ikke. Det er jo meget forskelligt at være gift med en levende person og være enke efter en, som ikke er der mere. Så det der følelsesmæssige bånd, det arbejder man med at forholde sig til, og det gør man igennem og mærke følelserne. Og det er sådan, at nogle mennesker har det bedst med at bryde båndet. Altså de frigør sig ligesom af den, de har mistet, og bruger den energi, som de har haft i den relation, det bruger de til andre relationer eller andre ting. Nogle, de har det bedst med at beholde deres partner med dem og spørge dem til råds hen ad vejen. Der er mange, rigtig mange, som oplever at høre deres afdøde kones åndedræt i sengen ved siden af dem, når de falder i søvn, eller ligesom have en fornemmelse af, at manden pusler rundt ud i værkstedet. Det var lige meget, hvor jeg var i huset, og hvor jeg var, så var hun der altså også. Og der havde jeg altså, og det var ikke sødt, det hun sagde til mig nogle gange. Og så blev jeg ked af, og så tænkte jeg, nej, så er der sgu ikke væk med huset. For der var mange gange, hvor jeg sad over i stolen, så sagde hun, kom så her, vi skal ud og gå. Og så er det lige, du gider, eller kom nu. Og det, så nu kunne jeg ikke, det tog hårdt på mig, det skal ingen hemmelighed være. Og der er nogen, der siger til mig, det er pjat. Så det kan godt være, men sådan var det altså bare mit indre. At hun, hvad skal man sige, kommanderer med mig. Du trykker bare ned, og så smækker. Og kaffe, har vi nok af det? Nej, det er det første, der står på. Nå. Skal vi tage dem? Ja, det kan vi. Er det i tilbud i dag? 4. Er det 4 for en pris, ikke? Ja. Det betyder, for det kan vi jo, og det kan I igennem syr. Vi har 4 pakker, 90 kroner. Ja. Dem tager vi. Hvad var vi?
Fløde, det må sgu da være her. Det er. Har du brug for hjælp? Ja, det har jeg. Jeg har brug for hjælp. Pulver. Fløde. Ja, det er her. Alt under en. Hvad? Alt under en paraply. Ja. Godt. Tak for hjælpen. Det var det. Så er vi færdige her. Så skal vi over i vejen. 1, 2, 3, 4. Nej, vi mangler tips. Nå, så sig det, ja. Hvad skal vi tage? Hvad? Hvad skal vi have for nogen? Det ved jeg ikke, det er det, jeg spørger om. Hvad skal vi tage? Er der noget med havsalt? Det er de tykke. Tit så er det sådan, når man mister sin ægtefælle, så sker der nogle ændringer i økonomien eller andre af de praktiske omstændigheder, man har for sit liv. Og det kan selvfølgelig være svært at være nødt til at flytte fra en bolig, man har boet sammen med sin ægtefælle i 30 år. Men jeg tænker, at det sjældent er den største udfordring. Det kan være svært, men meget tit så er det, der er svært, det er de nye roller, man skal lære at håndtere, og den ændring, det giver i ens egen person, at ens ægtefælle ikke er der længere. Det næste, det var så for en, der var solgt, og så kunne jeg få den her lejlighed. Og det var jeg ret for amigo, jo. Det her, for herbo, det er jo menneske. Og jeg har altid haft let ved at komme i kontakt med forskellige personer, både af den ene og den anden slags. Og så der var det så ligesom, så begyndte mit liv, så kunne jeg begynde at bygge mit liv op igen. Og så kom jeg da herned, jamen her, jeg har selv bestemt, hvordan mine møbler skulle stå, og hvordan det hele det skulle indrettes af. Det var jo, det synes jeg, det har jeg det utroligt godt med. Hvad vil du have, citron eller det? Nej, det er de nok begge to. De er utroligt koncentreret, det der, de laver. Ja, men den der Valo der, den er også rigtig god. Så der er den. Vi tager den, du får din vilje, og jeg får fred. Det skal du sgu ikke være sikker på. Nå, sådan. Og så? Ikke flere. Så er vi færdige. Jeg har hende jo i 48 år. Og livet, det er svært at sige, men det er jo, for man skal tage sig selv op til revision. Hvad vil du med livet? Vil du prøve på at få det samme ud af det, eller vil du prøve på at helt droppe? Og der prøver man jo på, at jeg er jo på at få det til at fortsætte så nogenlunde i den skue, som er blevet lagt helt fra starten af. Der er det jo bedst med en af hver køn ifølge min overbevisning jo. Og der er det så med at finde en med de samme interesser. Og hvad skal man sige, opvækst og livsførelse, fordi det er jo ret så vigtigt for at kunne tale sammen. Hej! Nej, Juha, ja. Ikke engang i malertøj. Nej. Juha, ja. Kom ind for. Tak. Så kommer vi den her tid. Goddag. Har du kartofler? Ja, det har jeg. Nå, skal vi gå indenfor? Ja. Hvad? Du kan nok se, at jeg er færdig med at male. Ja, det må man sige, da. Men jeg mangler på millionplads. Nå, ja. Du har ikke fået en ny seng endnu? Nej, dog ikke. Nå, dog ikke. Ja, men det blev ingen dobbeltseng. Hvorfor ikke? Nej, det gør vi. Og så har vi hver vores frimærke. Vi kan besøge hinanden, vi kan lade være, vi kan tage i byen, og vi lever jo så stort set hver vores privatliv, men alligevel er vi jo rigtig afhængige af hinanden. Nu er jeg ved, at der er i grunden så fint i dag. Ja. Så vi skulle da snart være den tur ned i park. Ja.
Hvad? Ja. Men det er ikke for tidligt nu her. Jo, det er for sent, vi skal op og så spise. Ja. Jo, men hvis du har... Altså, er du så vel ikke færdig med dit malen til du... Jo, men hvad var ikke noget i dag, det nu er i morgen? Ikke? Jamen, du har jo kun i morgen for fredag, der skal vi arrangere igen, jo. Ja, men det er helt dog. Jamen, kom ind. Man mangler en at tage om og kramme og hygge sig sammen med. Og give et kys en gang imellem. Det mangler man. Men det er ikke noget, jeg vil gå ud og brede ud til alderen med. Der vil jeg sgu tage mine forrøgner. Det vil jeg. Så det kan du godt leve uden? Ja. Både min datter og min svigerdatter, de siger som regel også, når de kommer på, nu skal du have en kram. Og så får jeg det, ikke? Og det ved jeg også, det får jeg også på lørdag. Der skal jeg være sammen med familien. Og der er det samme der. Der er ikke noget der. Sorgen, den er det jo, men alligevel, så på et tidspunkt, så kommer den i hen og ligge, og så er det ingen sorg mere. Så er det jo en del af mit liv og min livets gang. Fordi det er jo en utrolig masse, som står i samme situation. Og når det så, jeg begynder at snakke med Arne for eksempel, om det der, så pludselig så er det ingen sorg mere. Så er det bare en del af vores tilværelse og vores livscyklus til det går det sådan jo. Goddag. Skal vi ned og spise? Ja. For giver det i dag? Jeg tror, det er millionbøf. Nå, du mener ikke, det er botfløjten, nej. Det kan det godt være. Skal vi køre derned? Ja, skal vi. Jo. Hvad er klokken? Den er 11:30. Nå, jamen, så er du køre. Nej, 10 minutter over 11:30. Nå, så må vi hellere køre den. Ja, ikke? Ja, det er for det. Skal vi så gå i byen bagefter? Ja, så går vi ned og handler bagefter. Ja, skal vi ikke sige det? Jo, okay. Ja, det gør vi. Ja. Hej. Jeg går herover. Ja. Og jeg går herind for at låse op. Du går derover.